Nu har vi bare håbet på, at det er større end til 24 timer. Ja, det kan jeg så ikke garantere, men jeg kan godt garantere, at det holder i hvert fald så, at de er næste 4-5 timer, skatter. det er blevet malet for tørt i hele Danmark nu her i eftermiddagstimerne. Og så regn til resten. Det er en kold front, som sådan kan give lidt regn i aften- og nattetimerne i det vestjyske, og så er der faktisk også et mindre regnvejr, som kan løbe op over den sydøstlige del af Danmark, men det ser ud til, at vi her på Fyn har tørt vejr. Temperaturen det holder i dag op omkring de her 20 grader. Vil du ikke sige noget, når moren prøver at filme dig? Regn i en del af Gider du bare slet ikke sige noget? landet, men så går vi frem med at tage videre mod øst, og det åbner til pænt torsdag med masser af solskin. Temperaturen med 22 grader. Men vi kan ikke glæde os så meget, for der er altså flere lavtryk og fronter fra vest, og de løber altså ind over Danmark. Og fredagen, det kunne godt blive en med måske også over 10 mm mange steder, og med blæst, måske med hård vind eller fugle overgang. Og så de næste systemer, det er til weekenden, så vi får en solskin og også perioder med nogle regnvejr og temperatur i dagtimerne op omkring 20 grader. Ligger du og smiler til dig selv? Hvad? Hej, skatter. Eller en Garmin GPS med 4,3 tommer widescreen og kort over Europa kun 1299. Spar 200. Det er for meget. Se lige derovre, drenge. Wow, de derovre, der er fedt. Hey, de der på bedefridsdag. Så fik du lige et smørgris på mig. Hashtag, drenge. Så fik du lige på bolden, hva'? Ingen kan modstå den rene naturlige smag af Kærgården.